Så er vi på metode, hvor vi har udført 85 altaner. Og her der kan I se, at vi har de runde altaner, hvor der er delaltan med skillevæg i. Nogle af hjørnealtaner og nogle små altaner, spanske altaner, og der er nogle med skillevæg imellem, hvor det er nogle delaltaner. Gulvene er lavet i hårdtræ, så de holder rigtig længe og har et rigtig fint udtryk. Det har været vigtigt for vores kunde, at vi prøvede at bibeholde det samme udtryk, som vi havde sidst. Så det vi prøver at efterleve, og vi synes faktisk selv, det er blevet et rigtig godt resultat.